vi er ude at gå. Jeg ved ikke, godt det er, hvor sløret det er, fordi jeg kan ikke se en skib på den skærm, når solen den bare smækker på, og det er bare helt vildt træls. Vi skal ud og kigge på en bipfugl, og det er så det, vi vil gøre nu. Så vi går lige den her vej, og det bliver helt vildt hyggeligt. Så lige solbrillerne på, fordi solen den er bare så smækker lækker i dag, og det er bare tosk godt. Ud og kigge, fugl, bip, og jeg håber på at fange en rovfugl, da vi er lige omkring 12-tiden, og jeg har trods alt den lange linse på, så jeg skulle gerne være sådan delvis forberedt. Nu skal jeg bare have den op i tasken også. Men vi er på vej ud mod en bipfuglrede, som tit ofte bliver besøgt af rovfugle. Hvilket er selvfølgelig barbarisk, men sådan er det. Mod natur skal han have noget at spise. Jo. Vi er lige ankommet til bænken. Og jeg har lige set en af dem hænge og dingle i luften op, så jeg er lidt spændt på at se, om jeg kan nå at få min kamera ud. Forhold til sidste gang. Kæft, det er flot. Sidste gang, det stak lige af fra mig. Ligesom jeg havde fået hele skidtet på den frem. Og der hænger den bare op, og dinglen hænger lige heroppe i luften. Nu skal jeg se, om jeg kan finde jeres vinkel også, så I også kan følge lidt med. Den er deroppe et eller andet sted. Jeg er ikke sikker på, at jeg har. Jeg tror også godt, du kan, ja. Det kan ikke være sådan der, for det går jeg da fuldstændig tilsvind her. Jeg skal være fast i det, jeg lige kan have sådan der. Godt. Nå, men det er simpelthen mig, der forsøger at beskytte mig selv mod solen. Jeg tror, jeg har fået nogle billeder med mit 70-200. Jeg tror ikke, de er alle sammen lige gode, desværre. Og det er det der med afstandsbedømmelse og rystelser og alt muligt andet. Og super zoom, det er jeg ikke god til endnu, så det er ren øvelse, men jeg håber saftsuse mig godt, jeg fik nogle pæne billeder, gode billeder af birdie nam-nams der. Så jeg vil pakke skidtet væk igen, og så tror jeg, vi går videre. Ej, det går vi ikke. Men det hele det foregår over på den bakke der, sådan set. Det gør det som regel omkring det tidsrum her. Skal vi se, om vi kan få øje på de banditter. Jeg så den ene, der kunne flyve ind over lige før. Jeg ved ikke, hvor meget I kan høre det her, men jeg har altså stadigvæk. Og der er ingen bil til stede, så I burde kunne skralde lidt op på lyden. Nå, kom herop med dit kamera. Hvad siger du så? Hvordan zoomer man ind? Nej, hvad var det, du sagde? Hvor sidder den henne her? Den sidder over i det græs derovre. Så når det græs derovre. Det du gør, det er den her opstående. Den der. Okay. Hvad skal du styre den med to hænder? Fordi ellers så gør du sådan her, og det bliver meget, meget træls for folk at se på. Du skal styre den med to hænder og gør det meget forsigtigt. Okay. Små bevægelser. Og ud af? Små bevægelser. Og når du skal have den ud af igen, så er det den modsatte vej. Okay. Det hedder plus, og det hedder minus. Nej, det står ikke her. Godt. Ej, jeg har filmet lidt på den. Der. Ej, nu er han derovre. Hvor? Derovre, Emma. Åh, oh, ja. Nå, vi har været ude og kigge på at se, om vi kunne fange nogle bipfugle. Så vi se, om vi kan få det her til at være lidt mere stabil her. Nå, sådan der. Vi har nu været ude og kigge og se, om vi kunne få øje på nogle bipfugle. Og vi så nogle bipfugle. Jeg ved bare ikke, hvor gode billederne er, før jeg kommer hjem faktisk. Så har jeg mulighed for at redigere dem og måske kigge på noget skarphed og noget. Men jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre. Og det er første gang, jeg tager langdistancebilleder uden at have dem på et stativ. Så hvor rustet det er, det ved jeg heller ikke. Men jeg havde sådan en
hurtigt snapper på. Jeg skulle måske have haft lukketid på 800 i stedet for på 500. Men sådan er der så meget. De fugle, de er der ganske kort, så flyver de igen. Så det gælder om at være hurtig. Så nu har jeg prøvet at se, om jeg kan få min rovfugle inden langt om længe. Nu ved jeg, at de bor herude, og de jager herude. Og det er ikke så langt fra min bolig, så det er noget, jeg kan gøre sådan jævnligt i weekenderne, her især hen over sommeren. Men det er som regel lige omkring, hvor solen står højst, og det er jo ikke super godt for min is, så jeg sad og pakket mig ind i min jakke, for at have det til at se lidt spas ud. Så er vi på vej hjem over igen. Vi er ude at gå i skoven, og vi er på videre vej ud i skoven. Så den bliver dybere og dybere og dybere og dybere, og det er bare ikke særlig fedt at snakke om. Så vi ses. Hygge. Du sidder fast i min boks.